Løb i din næse. Lad være med at løbe efter den. Se med her, hvordan vi redder dig for at drukne i dit eget snot. Jeg hedder Dr. Pete. Jeg er Dr. Mik. Og vi er de glade helte. Hey, så er vi i gang igen. Det er torsdag allerede. Mik, det er sæsonen for forkølelse lige nu. Jeg får ikke forkølet hele tiden. Alle er forkølet. Jeg er lige kun over en forkølelse. Sidst du til Oscars var jeg forkølet. Jeg var ugen inden. Var du det? Ja, det var. Vores tekniker var syg sidste gang. Du kan næsten, hvis du hører godt efter, kan du sådan høre en snyk i baggrunden. Ja. Så vi tænkte, at vi ville lave en podcast om forkølelse. Vi vil se, at vi kan hjælpe folk med at finde kur. To random fyre på internettet, som bare gerne vil give dig et godt råd. Så sig mig her. Vi starter bare med en hurtig lille symptomopgrænsning. Ja. Har du en våd næse, konstant træt og laver små lyd, når du vender dig? Disse to kan være et tegn på, at du måske er en hund, eller er forkølet. Men ja, det var en lille joke der. Det var en lille joke. Mik, du har en bog med masser af... Det har jeg i hvert fald. Lige introducerer bogen, hvor vi får vores kildemateriale fra. Gamle husråd, gode idéer. Der kan du finde svar på alt. Alt lige fra kur til forkølelse. Hjælp til ondt i halsen. Hovedpine. Impotens. Det kan vi lide af det. Nej, slet ikke. Det har vi ikke haft brug for endnu. Men Mik, vidste du godt, der findes to slags forkølelser? Nej, jeg kender kun den, hvor man har snottet næsen. Ja, men det er den også den mest almindelige. Ja? Der er også en, der hedder manfluenza. Hvis du ved, hvad det er. Det lyder skidt. Det rammer kun mænd, og i aldersgruppen fra 13 og op efter. Puha. Symptomerne det består af nedsat gangfunktion, så du kan ikke komme ud i køkkenet og hjælpe med at vaske op. Nej, det... Det er fysisk umuligt. Det består også af nedsat kræfter. Det betyder, at du ikke kan selv hente din egen drikkevarer. Og så at man er midlertidig allergisk over for alt mad, der ikke er fastfood. Det er det kender jeg godt. Det symptom kender jeg. Det rammer så mange mænd i Danmark. Ja. Det er forfærdeligt. Men hvis du synes, det er slemt, så husk, der findes stadigvæk noget, der hedder fugleinfluenza. Og symptomerne består af, at man har fået den trang til at synge rigtig højt om morgenen, og får lyst til at skide på en nyvasket bil. Ja. Ja, lille krumikker her. Jeg var lige ved at sige, at det der med at synge højt om morgenen, det er sådan en askeport til mig, men ikke så tit, hun skider på ny. Nej, det er det ikke. Som mand om til at gøre i Disney-film. Det er det i hvert fald. Men Mik, yeah. Vi er jo ikke kommet bare for at snakke om de her forkølelser. Nej. Det er jo ikke det, vi sagde, at vi ville gøre. Nej. Vi vil hjælpe folk. Det er vores opgave i livet. Det er det, og jeg har studeret det her leksikon. Jeg har fundet nogle kurer. Ja. Ikke om det hjælper på... Der står ikke om mandinfluenza, det her. Den tror jeg simpelthen ikke, at finde kurer på. Nej. Men almindelig forkølelse. Der er sådan en sjov ting. Hvad? Svedte. Svedte med pilebark. Det er ikke det, vi drikker nu, vel? Nej. jeg synes ikke, det smagte så saltet. Den skulle få dig til at svede enormt meget, så man simpelthen kommer ind med de her giftstoffer. Sådan. Og til programmet kan vi lige lægge en lille opskrift op, så kan man se, hvis der nu er nogen, der lyder lidt af forkølelse derude. Kan du lige rammes nogle af de her? Vi har lidt den der indholdet. Svedte, det lyder lidt ulækkert. Det lyder pissegodt. Ej, det lyder det. Det indeholder pilebark. Det lyder som noget, man har i underbuksen efter en tenniskamp. Men den indeholder pilebark, anis, rosmarin, hyldeblomst og lindeblomst. Lindeblomst? Jeg kender slet ikke noget af det her. Det gør jeg ikke. Det er... Jo, hyldeblomst kender jeg. Hyldeblomst? Ja, det smager godt. Ja, men, det er sådan man kan få i cider, ikke? Det kan man sagtens. Men der var også en romersk læge, som hedder, det skal jeg lige have læst op en gang, Dios Corides. Selvfølgelig hedder han det. Som levede tilbage i Romeriet. Og han fandt en god mikstur, eller en elixir, som skulle kurere forkølelse. Og det er en elixir af kransbur. Og den indeholder kransbur, fennikelfrø, solhat, og så som en seriøs romer, vin efter behov. Ja, jeg kan allerede lide nu, ja. Så man skal være lidt fuld. Du tager bare de ting her, koger det,
Og så drikker du det sammen med noget vin. Ja. Og det er så bare den mængde vin, du synes, der skal til for at kunne rigtig forkølelse. Det lyder godt. Han havde fandt i noget. Det havde han, ja. Men det... solhat, hvad fanden er det? Du skal drikke det med en solhat på. Blænd en solhat. Ja, jeg er ret imponeret, fordi at, ja, da du sagde, at du havde den her bog her. Ja. Om husråd og sådan noget. Der tænkte jeg, der var sådan noget gammeldags middel eller noget, hvor man skulle måske spise en tusse, eller banke dig selv med en kat, mens du står på hovedet, og sådan noget mærke. En kat i hand, mens du koger en salamander og sådan. Ja, lige præcis sådan noget der. Og så ramme sig et eller andet. Ja. Ej, men ja, det er ikke sådan mega sundt noget. Ham her, Dias Grides der, han havde fat i nogle ting. Altså, min gamle far, han har også taget fat i det her. Han mener bare, at det er romgok, der skal til. Kogende vand, sukker og rum efter behov. Så alkohol temaet, det går alt. Simpelthen. Det er en rigtig godt råd. Så drik dig en ordentlig pind i øret. Ja. Det lyder godt. Men, nu skal jeg se. Er det ikke tid til, at vi sætter det her på prøve? Vi bliver nødt til at prøve det. For jeg synes, jeg stadig har en lille forkølelse. Jeg har stadig lidt slim, lidt snottet og lidt skidt. Også mig. Så vi er... Ja, jeg vil gerne tage vin efter behov. Den skal jeg nok teste. Men folk har talt, og de har skrevet til os, og vi har fået kommentar, at de elsker tilbagebakken. Ja. Så vi vil vi snød jer, hvis vi ikke inviterer ham tilbage igen. Selvfølgelig. Til at lave en tilbagebakketest. Lige præcis. Og mine damer og herrer, vi sætter lige en lille ting ind til Thomas. Det var fedt. Det er fedt. Tusind tak til Quarky Point igen. Det er awesome. Ja. Men nu kommer der en del af den her podcast, vi er ikke ved noget som helst om. Ja. Vi er... Nu skal vi afprøve. Vi skal afprøve nogle af de ting, ja. Men vi kan ikke bare sidde og spise det. Det er lidt kedeligt, synes jeg. Det er lidt kedeligt. Så jeg tænker, at vi får tvæbak ind lige om lidt. Og så får vi bænd for øjnene. Og så skal vi gætte, hvad de her ingredienser er. Det er så muligt, det er så muligt. Ja. Jeg er ret sikker på, at jeg gætter hvidvin, hvis det er. Det tror jeg også, du kan. Vi har fået en medhjælper ind i dag, Mads, som kommer ind med ingredienserne. Han får I selv lige om lidt. Så halvende tekniker, hvis du kunne hente min halsteklæde ud i gangen nede. Sådan. Vi har en mikrofon lige her. Sådan. Hey. Og mine damer og herrer, byder jeg stort velkommen til Tvebakken. Yeah! Kom her! Ja, du hopper over i gang. Lænder elefant. Ja. Velkommen tilbage, Thomas. Ja, tak. Er du glad for at tilbage igen? Ja, selvfølgelig. Har du nydt din gyldne snebæsel? Ja, jeg har brugt den til at lade det. Åh, det var godt. Ej, det er stort. Det er stort. Jeg tager lige mine lægebriller af nu. Ja. Og så tager vi et vindrøjne på jer. Tvebakken, du ser, hvad der er gang her. Ja. Sørg for, at han ikke snyder. Og sørg for, at hans mund er åben. Ja. Sådan, jeg tager... Tvebakken, kan du se noget? Nej. Det er godt. Og jeg tager min på her. Åh, den er stram. Kan du se noget? Ja. Kan du se noget? Nej. Det er godt. Er du sikker? Ja. Er du sikker? Ja. Det er godt, for hvis du snyder, så skal du gøre det igen. Så tager jeg min på den? Ja. Nu siger jeg til, når du har fået din på. Ja. Jeg kan ikke se noget som helst. Det er lidt af en lille gætte. Nej, skal vi sige, at der er en vinder? Vinderen får lov til at gøre det. Vi finder på et eller andet pris. Få en gyldne snebæsen. Få en gyldne snebæsen. Ja, få en gyldne snebæsen for den. Sådan. Du ser mig til, at du er klar med. Jeg kan ikke se dig. Jeg er klar. Det er godt. Mads, hvis du vil være så venlig at bringe ingredienserne ind. Ja. Thomas tror, hvis jeg alle sammen skal teste mig på noget. Det han ikke ved er, han er den eneste, der smager noget. Og det han smager på, det er en af verdens stærkeste chili-ekstrakter. Black Mamba. Woo! Tvindvang, kan du se noget? Mm-mm. Godt. Kan du høre noget? Næsten. Det er godt. Det er godt. Igen, vi ved intet om de her ingredienser. Det er noget masser har stået for. Så Jeg er lige den sidste. Ja. Og igen, ikke smæk jeres arme ud, fordi så vi ikke spiller det. Lige præcis. Ja, der står der noget på bordet. Det tror jeg. Altså, så ikke lige foran jer. Det kan man ikke stikke fingrene ind i. Okay, det er godt, Mads. Hvad hedder det nu? Du siger bare til, når du er klar, Mads. Altså, jeg er klar nu, hvis det er. Super. Det er godt. Vi starter bare med Vicky, ikke også? Jo, vi gør. Det vi gør. Så
Så det er bare med åben bund rigtig højt? Ja. Kan du smage, hvad det er? Du må ikke sige, hvad det er. Du må ikke sige, hvad det er. Okay. Det ved jeg godt, hvad. Okay. Og jeg kan sige så meget, det er i hvert fald ikke min efterbehov. Så skal du hen til Thomas. Jeg ved ikke, om du er i gang endnu. Ja, lå på munden. Ja. Helt op i munden, Thomas. Hvad er det, Thomas? Hvad er det? Hvad er det, Thomas? Kan du... Ved du, er det stærkt? Mm. Hvad er det? Altså, det har en lidt speciel smag, det der. Er du okay? Så det går bare gå videre til Peter, eller hvad? Ja, ja. Det er gået med. Jeg tager min nu. Kan jeg få noget vand? Nej, ja. Det er mens de andre, jeg er færdig. Ja. Er du ikke? Åh! Åh, oh, det er stærkt! Åh, oh, det er stærkt! Ja, jeg skal have noget vand også. Ja. Åh, oh, fuck, det er stærkt! Er du okay? Ja. Er det meget stærkt, synes du? Jeg smagte på det for lang tid. Ja. Mit er slut med det samme. Her nu kommer noget vand. Ja. Jeg kan ikke se det. Mads, kan du give ham det her vand her? Jeg giver ham det nu. Ja. Er du okay? Ja. Yeah. Godt nok. Det er urimeligt, det her. Er du okay? Det er... Jeg tror godt, vi kan forbinde af nu. Ja, vi er tøjt. Ja, jeg vil lige her. Ja. Sådan. Det er jo sådan en arme. Er du okay? Jeg slugte mit med det samme. Hvad gjorde du ved dit? Jeg gør, du skulle rundt i munden, for at smage på det. Det var godt. Mads, skal du ud? Jeg sprang det væk. Hvor er det her? Var det meget stærkt, synes du? Mm. Men det skal siges, at chili er også en af de kurer, der findes mod forkølelse. Det er i hvert fald, som Thomas fandt hurtigt ud af. Føler du dig rask, Thomas? Har vi gjort dig rask? Det er vel varmt. Og det er simpelthen fordi chilien indeholder capsaicin, og det har man altså troet, at det skulle simpelthen brænde det her slim væk i bihulerne. Og oven i købet, så øger det produktionen af endorfiner, som er smertestillende. Og en bonus er, at det også er, hvad skal man sige, det skulle være sådan seksuelt stimulerende. Så det er godt, Thomas. Det er godt, ja. Og som jeg allerede kan se, så har tvibakken allerede meget bedre. Ja. Og det sidste er der bare at sige derude. God bedring. Og hvad kom først? Høl det lægget. Ja, hvem ved. Men en ting er sikker. Efter der er 20, kommer der et pusit. Vi er det glade helte. I har været fantastisk. Tak for i aften.